Hej, mit navn er Sasha, og jeg er leder af Kunde Support. I denne kort video vil jeg gennemgå Apsys One og hvad det kan gøre for jeres virksomhed. Vi er konstant i dialog med marketingprofiler over hele Europa. De fortæller ofte den samme historie. Inkompatible systemer, dårlig leveringsevne af e-mails, manuelle processer, der tager tid og for få resultater. Apsys One er skabt til at løse disse problemer. Det er en lokaliseret, brugervenlig marketing automation system. Det er bygget til at hjælpe jer med at hurtigere opnå reelle resultater. Vi ved, at markedsføring i Europa indebærer unikke udfordringer, f.eks. med GDPR, lokale regler og forskellige sprog. Uanset om du arbejder i Sverige, Danmark, Finland eller Norge, er Apsys One bygget til dig. Du får marketing automation, der er virkelig lokal. Vores løsning har effektive funktioner, der overholder lokale privatlivsregler og reducerer problemer med compliance. Apsys One er designet til at støtte dit marked. Vi har arbejdet hårdt på at gøre automatisering effektiv, men samtidig intuitiv. Med Apsys One kan jeres marketing holde fokus på strategi og kreativitet, mens systemet klarer det hårde arbejde og forvandler jeres idéer til effektive resultater. Opret kampagne hurtigere med drag-and-drop-funktioner, skabeloner og intuitiv arbejdsgang. Apsys One giver marketingfolk alt, hvad de behøver for at fremstille, personliggøre og optimere indhold i stor skala, uanset at det er e-mails eller sms. Alt sammen med få klik uden IT-besvær. Og med branchens førende e-mail-leveringsevne bliver dine budskaber ikke bare udsendt, de lander og bringer dig tættere på kunderne. Skab indhold på få minutter, ikke timer. Ved at bruge automatisering kan I reducere de manuelle opgaver med op til 40%. Tilpasset kundeadfærd og hvor de er i deres kunderejse. Alt sammen på kortere tid med brug af færre ressourcer og bedre aktivering af kunder. Uanset om I arbejder med B2B eller B2C, tilpasser Apsys One sig jeres mål, uanset jeres branche. Systemet er fleksibelt, skalerbar og klar til din næste fase af jeres vækst. Vi kan målrette din marketing og gøre en reel forskel lige der, hvor du er. Hvis du vil se, hvordan det virker, så kontakt os og lad os tage en samtale.